Jeg har om computerens historie, og det synes jeg er et spændende emne, især når man ved, hvor stor betydning det har haft i hele verden. Ja, lad os starte med det samme. Det hele startede sjovt nok i 1815, da en lille knægt blev født, Walter Booth. Hans far var forsker inden for maskiner og den slags, og var meget opsat på, at det skulle hans søn lære alt om. Så som 8-årig knægt havde han lært hans søn op, Walter Booth, så han kunne mere end hans far kunne på det tidspunkt. Så den 8-årige knægt, han kunne mere end faderen. Han var jo ikke en stor gut, så han havde jo en livlig fantasi. Og han var jo sådan set den eneste på det tidspunkt, der turde tænke computer. Det var jo så ikke computeren, han tænkte, men han tænkte mere maskine, regnemaskine. Altså, kan vi gøre det lettere for os? Super. Så han tog ligesom at tænke i den bane og skabte efterhånden i hans levetid logikken og gav andre forskere mod på at arbejde inden for det projekt. Og den eneste, som rigtig fik lavet et kredsløb, som rent faktisk kunne fungere, det var W.H. Inglis. Og det gjorde han i 1919 med noget, han kaldte Inglis kredsløbet, som sådan set er det samme kredsløb, som ligger i vores egen computer, bare lige lidt mere indviklet og smartere. I 1939 så startede 2. verdenskrig, og det er jo noget pis på mange måder, men det er inden for computeren, fordi det gav det hele et kæmpe puff, fordi nu skulle alle de der soldater og sådan noget, de satte en masse penge inde på computer, fordi at det kunne hjælpe dem enormt inden for krig. De lavede Enigma-maskinen, som kunne sende koder til andre Enigma-maskiner. Og det... de lavede andre sjove maskiner, telefonting og alle mulige mærkelige ting, som kunne hjælpe dem i krig. Enigma-maskinen er nok den mest kendte, og nok også den, der fungerede bedst. Indtil så, at i 1940, at Alan Turing brød dens kode. 2. verdenskrig har også blevet satset penge ind på harddisk, og der blev rent faktisk skabt en harddisk, eller ikke en harddisk. Man kaldte det en Durum memory, og det var fordi den var rund, og det lignede sådan en stor kæmpe cylinder med en masse ledninger, der går ind i, og den ser temmelig robotagtig ud. Sådan en, den kunne have 1 kilobyte, og det var vildt. Det var jo vanvittigt, altså det var jo helt vildt. Men den holdt ikke lang tid, fordi så fik de en ny idé. Og den holdt, lang tid, det ved jeg ikke. Den holdt i 10 år. Og så kom der en, harddisken, som vi kender, i 1950. Den kunne, den fungerer jo ved sådan en plade. Det fungerer ligesom en lille pladespiller, og den så indspiller de der lyde hele tiden. I 1967 blev den første satellit sendt op i rummet. Og den var også et stort øjeblik, fordi der var blevet sat sådan en masse penge inden for computer, og som gav det et godt ryg, at nu skulle vi kunne sende signaler til hinanden. Det var jo stort. I 1958 kom den største opfindelse, synes jeg, inden for computer, og det er det integrerede kredsløb. Det er de grønne plader, der sidder inde i computeren, som blev opfundet, og som var temmelig smarte, fordi i sin tid,
brugte man jo ledninger, som skulle køre over til alle de der. Og det fylder ekstremt meget, især fordi der var så mange forskellige kredsløb og så mange forskellige ting, der skulle sættes sammen. I 1962 kom der det første, som ligesom lignede en computer. Altså det, som ligner mest en computer i dag. De gav den et åndssvagt navn. Atlas-computeren. Men det må have lyde helt vildt gangster dengang. Atlas-computeren, det var sådan set... Det lignede sådan set et lille højhus. Og den var kæmpestor. Men den var et godt skridt videre. Det samme årstal kom der noget, der hed computerspil, som vi alle sammen kender. Men dengang var det ikke grafisk. Det var ikke med flotte billeder, og som hoppede rundt på skærmen. Eller for det meste, hvis I kender Mario, ikke? At det var prikker, der hoppede rundt på skærmen. Nej, det var tekst. Lidt efter i 1970'erne fandt de ud af, at man kunne lave noget, der hedder grafikkort. Og ja, det betød jo, at så kunne man begynde at lave de der maskiner, som kunne vise små billeder, som bevægede sig rundt på skærmen. Og det var jo stort. Det satte gang i en masse, ikke kun spil, men også man kunne lave billeder og den slags. Super. Men der er to mænd, som har været dem, som har sparket, altså de to vigtigste, synes jeg, inden for computeren. Og det er vel Bill Gates og Steve Jobs. Steve Jobs, han er mand for Apple, og Bill Gates, som I mange ved, at han er boss for Microsoft. De fandt på en masse smarte maskiner hver især. Mange siger, de er startet op sammen, men jeg ved ikke, om det er bare et rygte, eller om det virkelig passer. Men det er også fuldstændig ligegyldigt. Super. Jeg har sat nogle billeder frem, hvor man kan se mange af de maskiner, som de har sat op i løbets tid. Altså som de har startet op, og som de har udviklet til et lidt større fag. Alle computerne var meget indviklet, og du kunne ikke... Altså et almindeligt menneske kunne ikke bruge dem. Du skulle have hvid kittel og smarte briller, og være meget klog, og have bestået en eksamen inden for det. Så det var jo ikke meget smart ved. Men så sker der noget. Apple, de får en fed idé. Og han ville gerne have, at folk, de kunne bruge en computer, og de ikke skulle have hjælp til dem hele tiden. Så han lavede en reklamefilm og lovede, der ville komme en computer, der ligesom skulle sætte styr på det. Og den kan I se nu. Today we celebrate the first glorious anniversary of the Information Purification Directives. We have created for the first time in all history a garden of pure ideology where each worker may bloom, secure from the pests, obeying contradictory thoughts. Unification of the laws is more powerful a weapon than any fleet or army on earth. We are one people, with one will, one resolve, one cause. Our enemies shall talk themselves to death, and we will bury them with their own confusion. We shall prevail. On January 24th, Apple Computer will introduce Macintosh. And you'll see why 1984 won't be like 1984. Super. Efter det kom de med en masse nye produkter, og det gik ekstremt stærkt inden for
både Apple og Windows, Microsoft selvfølgelig, og alt det der. De kom med en hel masse nye modeller, gamle, som det gik fuldstændig stærkt og vildt for sig. Jeg har nogle billeder her af de forskellige maskiner, de har fået lavet. Men maskinerne var stadigvæk, grå og kedelige. Og der blev kun tænkt på indmaden og hvordan det skulle være indeni. Og det kan man sige på mange måder, det var ret godt. Men igen sat Steve Jobs, Apple-manden, krav til computeren igen. Og skabte computeren i år 2000. Cuben, Apple Cube, ja. Og den lavede ligesom om på det hele. Og fordi den lignede ikke en computer, den lignede et akvarium, kaldte man det, men det ved jeg nu ikke helt. Så den satte lige pludselig krav til alle sammen, at nu skulle de lige pludselig også tænke over, at computeren den skulle se godt ud. Og det kan jeg også se på nu. Nu går det sådan lidt mere over, at nu skal det hele se godt ud, og nu skal det være fornemt. Super. Ja, og det var så det jeg havde. Min kilde er fra en bog, jeg har fået en gang, som hedder Computerens Historie. Den er lavet af Frank Fauelte eller sådan noget åndssvagt. Jeg kan ikke lige udtale hans navn, men det må han finde sig i. Og så er jeg selvfølgelig været på Google og finde nogle smarte billeder, ikke? Men ikke så mange, fordi de fleste af billederne kommer faktisk fra min bog. Så det er jo smart. Og det var det. Jeg vil gerne sige farvel, eller